Den starter på samme måde som den anden. Og så laver man den først forlæns, og så laver man den efterfølgende. Så spoler man tilbage igen. Prøv at lave den langsomt. Den starter her ligesom med den anden. Op her. Ude her. Så svinger man køllerne rundt her. Og så tilbage igen samme vej. Op her. Ind der. Det er ligesom i hak. Og så efterhånden, hvis du er god til, så kan man lave den hurtigt. Du behøver ikke at lave den hurtigt. Hvis I er til kigge på de andre, eller kigge ind i spejlet. Det er faktisk rigtig fint. Nej, det er svingt godt nok mange gange rundt her. Det er jo så lidt. Jeg tilføjer lige sådan en. Det er nemlig lidt sjovt, at sådan nogle køller der, det er jo